Palma, du er til start her ved Bækgården Pony Festival, og du har allerede vundet rimelig mange præmier. Hvordan er det at være her? Det er super fedt. Altså, stævnet det er godt arrangeret. Altså, jeg kan godt lide, at der er både heste, der kan gå på den ene bane, og ponyer, der skal gå på den anden bane. Og man kan lige kigge ned, og sådan, jeg synes bare, det er rigtig fedt at være her. Ja, for du har både ponyer og heste med. Ja. Hvor mange har du med i alt? Jeg har 8 med i alt. Hold da op. Stort tillykke med placeringen indtil videre. Tusind tak.